Så fik jeg læst den her igen. Pascals regnemaskine. Pascals mekaniske regnemaskine. Fra 1642, der var den 18-19 år gammel. Da han byggede den her, men det var nok at stramme den lidt og påstå. Det er forløberen for moderne PC gamer computer. Men det er jo så, jeg prøver at lave det her forbindelse med mit computervideo. Altså forløberen for moderne computer, det var jo regnemaskiner. Men først nogle regnemaskiner, som de her. Den har jeg givet 125 kroner for. Der sidder jo en processor i sådan en. Integreret kræver sådan en LCD-skærm og solceller en mulig. Og den er lavet af plastik, og der er battericelle i. Og den holder batteri, der står der 1 time om dagen i 3 år. Så når der er nok så meget, bruger jeg den slet ikke, så kommer til at holde næste 10-20 år, det der batteri. Men der var ung mand ham der, blæs, jeg skal læse den her næste gang. Ham jeg har læst den først, en ung mand her. Hans far var skatteopkræver i Frankrig, så han skulle hjælpe sin far med at lave sådan en maskine. Jeg ved ikke, hvor man får idé til, men han simpelthen fik en idé til at lave sådan en mekanisk regnmaskine, der kunne hjælpe hans far til at lægge de tal sammen. Så han lavede 50 prototyper. Så han har siddet og lavet sådan nogle super flotte, så han har været super dygtig. Hvordan hovedet kan få idéen til at gøre det, hvordan man kunne regne det ud. Det er jo sådan nogle hjul, nogle tandhjul på den måde. Altså, jeg ved ikke, hvordan sådan en fungerer. Det er over min fatteevne, hvad sådan en, men det er altså masse, jeg kan godt forstå, det er en masse mekaniske tandhjul. Man stiller det der, og så på en måde, når man kan de regne, hvordan det kan sådan lade sig gøre rent mekanisk, og lave det meget fin mekanik. Man har lavet 50 prototyper, og så fik han fremstillet næste 10-20 år, fremstillet han kun 20 eller sådan noget. Så der er altså ikke lavet flere hundrede af dem, han fik patent i hele Frankrig til at lave dem. Der er kun 9, der er overlevet. Og lavet messing. Jeg ved ikke, om man har selv har siddet og lavet. Må ikke det eller andet urmær, han har selv siddet og han har nok set, man har nok godkendt den. Så de er forskellige størrelser og sådan noget. Hvordan er det hovedet, man får en idé til at lave sådan en, det ved jeg ikke. Og så den virker faktisk også. Eller den beskriver i artiklen, hvordan det virker. Jeg vil ikke prøve at prøve at forklare det, for det kan jeg så ikke forklare. Jeg er træt hele tiden også. Men jeg vil godt bare lige have det også på dansk. Du kan se nogle flotte tegninger. Bare det, at kunne sidde og han tegner sådan noget af hånden der. Jeg kan lave sådan nogle tændstikmænd. Lave sådan nogle tredimensionale tegninger i 1600-tallet. Og der er nogle mennesker, der er sådan geniagtigt. Så han har lavet det der. Man ved ikke, om han har siddet selv og skåret det der metal ud. Det har han nok gjort. Nogle af de andre har fået en urmager til at gøre det. De lavede jo sådan et urværk dengang. Det har jeg ikke læst om endnu. Urenes, men det har de nok lavet siden middelalderen, de har lavet sådan nogle urværk. Så, men hvor han har fået idé, det er ikke sikkert, han har selv, det kan være, han har fået idéen til det her. Han er ude at rejse og se noget andet lignende, hvor hvad lige det skulle være, der er ikke været andet. Han har fået idéen et eller andet sted, han har læst et eller andet. Han har læst sådan nogle videnskabelige bøger og en mulig. Og fået idéen til billedet. Det er ikke sikkert, at han har selv fået idéen. Men bare de der tegninger. Jeg vil ikke prøve at forklare, hvordan den virker sådan noget, for det kan jeg så ikke forklare. Så det er noget med nogle tandhjul og sådan nogle ting, der drejer og sådan nogle ting. Jeg kan ikke forklare, hvordan den virker. Så, men der er andre typer, den kan både, jeg ved ikke, hvordan den kan ligge. Den kan plusse og minus. Jeg ved ikke, om den kan gange. Hver gang man skal regne, så skal man reset. Man skal nulstille maskinen. Det gør man ved at strege nummerne op på max 999. Og så putter man 1 på.
ind til højre, og så falder, går det hen til 0. Så man sådan skal nulstille hjulene. Men altså, hvordan den kan lægge, hvordan den kan putte 12.345 plus 58.000 lande. Putte de tal sammen der. Hvordan det kan sådan lade sig gøre der. Og der kan også trække tal fra den anden. Det er måske sådan mekanisk. Så og der er kun 9 IBM, der er en privat, det er jo det jeg har læst. Der er en privat mand, han købte den i som en købte i en antikshop i 1942 som en ødelagt spildås. Han blev ejer nok, troede det var sådan en ødelagt gammel spildås. Det var det så ikke. Og så IBM har købt den. IBM, det der computerfirma, ellers er de på i Tyskland. Matematisk står på museum, det der museum i Paris, man kan finde den. Se, senere museum Paris, det er nok der, man skal til. Ja. Hvis man kommer til Paris, kan man komme ind og sætte på det her museum her. Pascals regnmaskine, det er sådan nogle ting, man kan gøre. Det er jo nok alt muligt gamle. Det er et supercomputer, Cray 2. Jeg ved ikke, hvad de er. Et original af en pendul. En gammel flyvemaskine. Gammel fotografiapparat. Der har vi de der Pascals mekaniske, du må nok kalde Pascals mekaniske regnmaskine, men nok kalde den det, og en Fortec. Så det kan man tage på museum og filme sådan nogle ting, og lave på video og snakke danskere ind. Så ligger sådan et bilmuseum tæt på mig, så det er helt åndssvagt, jeg ikke går derop. Så jeg skal også derop og filme lidt. Der ligger også sådan en bilforretning med super flotte veteranbiler til salg, så det var oplagt med det hele tiden. Jeg har det hele tiden varmt og flad og mit kamera, der er hele tiden irriterende ting, der er vejen i mit liv hele tiden. Så har jeg ingen penge, jeg har heller ikke nogen penge nu. Så gider jeg ikke bare tage på udflugt, når jeg har og ikke nogen penge, jeg kan bruge. Så jeg kan ikke sætte mig ned og spise frokost, jeg kan ikke købe kamera, jeg kan ikke gøre dit, jeg kan ikke datten. Så med det for efterår vil det så blive anderledes, fordi der har jeg 6-7.000 om måneden igen. Så altså, jeg kan ikke rejse, fordi jeg har 200 kroner om dagen. Altså jeg kan ikke lægge at rejse rundt i Europa, fordi jeg har 200 kroner om dagen til mad og lommepenge. Så skal der i hvert fald være på cykel i hvert fald og telt. Så med mig på den her ting, må lige læse. Jeg læser den her bagefter om ham her. Men det er i forbindelse med mit computer, fordi det er jo det er sådan en super, super pump. Der er jo andre lommeregner her, så jeg skal læse om. Den er i, jeg ved ikke, hvordan den årstal den kom. Men altså, de lavede sådan nogle mekaniske, det er en, der fra 1820'erne. Det var verdens første sådan brugbare, solide, der kan bruge. Der er mange andre museer. Så de brugte dem helt op i 1950'erne og 60'erne. Sådan nogle mekaniske, jeg skal også læse regnestok. Og det er kuglerammer, de har brugt flere tusind år. Den er fra 1890. Så de brugte sådan nogle der. Så sådan nu, de sagde, det var ikke sådan en kasse dem, så det var meget mere avanceret sådan en. Så de lavede dem helt op til 1950'erne og 60'erne. Sådan ikke der, sådan så det ud. Og så når udviklingen af alt det der elektronik og elektrisk mod, det er jo så ikke, man kan, det er så en digital verden fra 1962. Sådan en primitiv digital
ikke en lommeregner med, sådan en regnmaskine. Så den hører ikke med der, men den er poppet op her. Så der er sådan nogle, så er sådan nogle maskiner der, der kan regne. Hvordan de virker, det ved jeg ikke. Det og har jeg opgivet at sætte mig ind, for det kan jeg ikke forstå, hvordan de virker. Men det virker med alle de der, deres tandhjul. Så det er i forbindelse, og det er sådan også kasseapparater, som man kender, ikke man kender, man kender fra westernfilm. Alle mulige kasseapparater, det er også sådan en mekanisk regnmaskine. Det har man sikkert også brugt i Danmark i slutningen af 1880-1900-tallet. Så det er i forbindelse med det. Og lavede det lavet helt op til 1950'erne. Nu har jeg lukket den anden ned. Men det er super imponerende er det.